Stop motion er en serie af billeder, der er taget af et objekt, der rører sig billede efter billede. På den måde kan det komme til at ligne, at det rører sig, ligesom her. Husk altid både at have kamera og Lego-underlag tapet fast. Ellers risikerer du, at du hverken kan finde hoved eller hale i din film. Det kommer hurtigt til at se dårligt ud, hvis du rykker dit kamera fra det ene sted til det andet. Prøv også at huske, hvilken placering dine ting havde sidst du tog billedet. Det kan skabe forvirring, hvis dine ting pludselig rykker plads. Der er lige en sidste ting, du skal huske, inden du er klar til at filme. Husk nu at fjerne dine pølsefinger fra det, du skal have et billede af. Husk altid, at det vigtigste er at have det sjovt med det. Jeg håber, du har lært noget af det. Tak.